Vi har mange bemærkelsesværdige ældre malerier på vores kommende internationale auktion. Og jeg har her fornøjelsen af at præsentere et af auktionens absolute højdepunkter. Det er nemlig et portræt af Christen Købke, malet af broren Christen Købke. Christen Købke blev født 1810, men allerede som 12-årig begyndte han at studere på Akademiet i København. I dag betragtes han som en af de mest betydelige malere i den danske guldalder. Han voksede op på Kastellet i København, og mange af hans motiver stammer herfra og giver et virkelig enestående billede af guldalderens København. Maleriet her var en bryllupsgave i 1830 fra broder til søster. Og da Konradine var Købkes yndlingssøster, kunne intet mindre end et stort helfigursportræt gøre det. Med portrættet bliver vi inviteret indenfor i familien Købkes hjem på Kastellet. Søsteren står nemlig ved vinduet i familiens storstue og er klart i fokus i forhold til salens interiør. Værket har indtil i dag tilhørt en efterkommer af Konradine, og det er sjældent at se et så fornemt værk udbydes på auktion. Et andet højdepunkt på vores auktion er denne akvarel af en af Sveriges største kunstnere, nemlig Carl Larsson. Billedets titel er Ingrid og Rytter Liljan og viser en datter af familiens hushjælp. Carl Larsson boede flere år i Paris, der påvirkede ham kunstnerisk og fik afgørende betydning for hans elegante streg. Mest kendt er han dog for sine motiver fra Carl Larsson-gården i Dalarne, hvor han skabte et hjem i svensk tradition og skønvirkestil. Her blev han kendt og elsket for sine idylliske skildringer af familiens liv på gården, med særlig fokus på børnene. Carl Larsson mestrede virkelig akvarellen med dens klare farver og den nærmest krøllede streg. Dette er to portrætter ud af mange ældre malerier på vores kommende auktion. Så vel mødt på eftersynet og til auktionen her i Bredgade.